Nej, vi fortsætter. No problem. Vi bliver ikke længere ned og så ned af jorden. Og vi skal først til posten. Ja, posten ligger oppe. Ja. Ja, nu er det bare at køre på. Sådan, men! Hvor er det?
Lød. Tak for det. Det er virkelig mærkeligt brug, det der. Ja. Dividerer 30 med en halv og læg 10 til. Hvad er resultatet? 20. Yay! Sådan! Har du ikke en bachelor? Godt, ja. Der er 28 forskellige.